Glædelig anden søndag i advent. I dag er vi halvvejs igennem adventstiden, og der er 2 uger til juleaften. Men nogle gange så kan det altså godt være lidt svært at vente. Og selv kirkeæslet her i kirken, som ellers er den bedste til at vente, han er altså ved at blive lidt utålmodig. Men så kan det være en god idé, når det bliver mørkere og mørkere udenfor, og man venter og venter, at tænde lys i mørket. Og det gør vi i kirken her i dag kl. 2, når vi holder adventsgudstjeneste. Der kommer en masse børn i kirken, og de bærer lys frem i Lucia-optog. Så kom og vær med, og så holder vi også en fest bagefter med juletræ og æbleskiver. Vi ses.